Afasi-assistent er en webapp, som startes ved at indtaste denne adresse i en browser, som f.eks. Chrome. afasi-assistent.dk/app. Afasi-assistent kan derfor bruges på alle typer enheder, som f.eks. en Windows, notebook, en Mac, en iPad eller en Android-tablet. Afasi-assistent er udviklet til at give støtte til undervisning af personer med afasi, det vil sige sprogvanskeligheder efter f.eks. stroke eller anden skade i hjernen. En logoped eller anden underviser kan lave opgavesæt og træningsforløb til sine borgere, som borgerne kan bruge hjemme. Afasi-assistent indeholder mange færdige opgavesæt med forskellige formål. Logopeden kan se borgernes resultater på sin egen enhed. Private kan også abonnere. Alle brugere møder den samme login-skærm, men det, der følger efter, afhænger af, hvilken type bruger man er. Om man er centeradministrator, logoped eller anden underviser, eller en person med afasi, som f.eks. en borger på et kommunikationscenter eller en privat abonnent. Her er den login-skærm, som alle møder. Man angiver den e-mail, man er oprettet med, og det password, man har fået. Man kan få password at se ved at trykke på knappen med øjet. Hvis man er centeradministrator, møder man denne skærm efter login. Man kan både oprette kursister, det vil sige personer med afasi, og undervisere, som f.eks. logopeder. Man kan oprette så mange undervisere, man vil, men kun det antal kursister, man har abonnement til. Man kan desuden redigere forløb, opgavesæt og øvematerialer, som man senere kan kopiere over til sine kursister. Endelig har man mulighed for at dele forløb, opgavesæt og øvematerialer med sit team. Hvis man er oprettet som underviser, møder man denne skærm. Man kan ikke oprette andre undervisere, men man kan administrere kursister samt opgavesæt, forløb og øvematerialer. Er man kursist, det vil sige den person med afasi, som skal træne, møder man denne skærm efter login. Øverst vises resultaterne fra den seneste træningssession. Nedenunder er der knapper til at starte forløb, til opgavebuffeten, til øvematerialer og til at se resultaterne. Knappen til træningsforløb er grå og inaktiv for denne bruger, da brugerens underviser endnu ikke har aktiveret et træningsforløb for brugeren. Opgavesæt kan vælges med knappen Opgavebuffet. Her kan man selv vælge mellem opgavesæt. Resultater gemmes, men man starter ikke automatisk der, hvor man sluttede sidst. Det giver frihed til at afprøve forskellige opgavetyper. Træningsforløb består af et eller flere opgavesæt. Man fortsætter fra, hvor man stoppede sidst man trænede. Man træner ord eller andre træningsmål, indtil man har haft den rigtigt et bestemt antal gange i træk. Opgavesæt i forløbet bliver derfor mindre og mindre, indtil man har haft alle opgaver korrekt et bestemt antal gange i træk. Opgaver udgår også ved for mange fejl i træk, det vil sige, hvis de er for vanskelige. Herefter går man videre til næste opgavesæt, hvis der er flere i forløbet. Opgavesæt består af en række grupper af opgaver. Der kan være en eller flere opgavetyper i samme gruppe. På den måde kan man f.eks. træne samme ord først ud fra mening, så ud fra ordlyd, og endelig forsøge at benævne ordet. Har man trykket på knappen Opgavebuffet, kommer man til denne skærm. Her kan man se alle de opgavesæt, som er til rådighed for brugeren. Desuden vises, om brugeren er gået i gang med et opgavesæt. Det vises med en gul cirkel, eller eventuelt færdiggjort et opgavesæt med alle korrekt, så vises en grøn cirkel. Når man skal vælge opgavesæt på denne skærm, er der mulighed for at begrænse, hvilke typer af opgavesæt der vises. Hvis man øverst trykker på udvalgte knappen, får man mulighed for at vælge for eksempel kun at få vist opgavesæt, som træner taleforståelse med enkelte ord, som er navneord. Fra denne skærm kan man også gå ind og redigere opgavesæt. Endvidere, hvis man trykker på knappen Startsæt, kan man kopiere fra de opgaver, som er foruddefineret i appen. Denne bruger har adgang til mange forskellige opgavesæt, men man kan også vælge kun at kopiere eller redigere få opgavesæt til brugeren, for at undgå, at det bliver uoverskueligt og forvirrende. I opgavesæt er der typisk flere opgaver til det samme ord eller den samme sætning sat sammen i en gruppe. Her er målet navneordet hund. I første opgave siges ordet af appen,
og det rigtige billede skal vælges. I næste opgave siges 2 ord af appen, og det rigtigt sagte ord skal vælges. Endelig skal personen forsøge at sige ordet selv i den tredje og sidste opgave i gruppen. Herefter kommer så en ny gruppe med et nyt ord, og med de samme 3 typer af opgaver. I alle opgavetyper får man straks feedback på, om man har gjort det rigtigt, og man kan altid komme videre, da man bliver hjulpet til det rigtige svar, ved at der f.eks. kun er få svarmuligheder. Der er mange forskellige opgavetyper i afasi-assistent, så man har mulighed for at træne forskellige vanskeligheder og træne på forskellige måder. De fleste opgavetyper kan desuden indstilles i sværhedsgrad og hjælpmuligheder, og man vælger selv indholdet til opgaverne. Til venstre ses en opgave til skriftlig benævnelse. Her er den sat op sådan, at brugeren bliver hjulpet ved, at man kun kan vælge de bogstaver, som indgår i ordet. I midten ser man starten på en spændviddeopgave, hvor der kan vises billeder, skrevne ord eller sagte ord, som man derefter skal vælge mellem flere muligheder. Sværhedsgraden kan indstilles, når man redigerer opgavesættet, f.eks. hvor mange enheder der skal huskes. Til højre er vist en opgave til sætningskonstruktion. Man skal først skrive handling, det vil sige verbum, så aktør, det vil sige subjekt, og til sidst genstand, det vil sige objekt. Når man redigerer et eksisterende eller et nyt opgavesæt, møder man denne skærm. Øverst giver man navn til opgavesættet. Derefter arbejder man sig igennem de 4 faneblade nedenunder. På det første faneblad beskriver man formål med træningen. Dette anvendes, når brugeren skal vælge opgavesæt, hvor man kan begrænse, hvilke typer af træning, som skal vises i listen over opgavesæt. På næste faneblad definerer man, hvilke opgavetyper, som skal indgå for hver ord eller sætning, man træner i opgavesættet. I dette eksempel har man valgt først at træne forståelse, og derefter lydskelnen. Man skal desuden vælge indstillinger for hver opgavetype. For eksempel kan man for opgavetypen forståelse vælge, om målet skal være lyd eller tekst eller begge dele. Derefter skal man vælge, om man vil anvende indspillede ord eller syntetisk tale. Videre skal man vælge, om der skal vises billeder eller ord eller begge dele. Hvis man anvender billeder, skal man vælge, om det skal være fotos, stregtegninger eller begge dele. Så vælger man, om der skal være 2 eller 4 ting at vælge imellem ved besvarelsen. Endelig vælger man, om man selv vil definere distraktorer, eller om appen skal vælge disse tilfældigt blandt målene i de andre opgaver i opgavesættet. På tredje faneblad skal man angive, hvor mange opgavegrupper man vil have i opgavesættet. Endvidere skal man putte indhold i opgaverne ved at vælge billeder, ordlyde osv. Appen hjælper så meget som muligt, f.eks. ved at vælge ord, der passer til billeder. Endvidere er der små knapper ved siden af felterne, som man kan bruge til at kopiere indhold fra felt til felt. På det 4. faneblad kan man afprøve det opgavesæt, man lige har lavet. Man kan også se, om der mangler noget, som der f.eks. gør her, hvor der er et billede, man ikke har defineret. Man får desuden ikke lov til at gemme opgavesættet, hvis der mangler indhold i nogle af opgaverne. Den eneste forskel mellem denne afprøvning og den måde, som personen med afasi kommer til at arbejde med opgavesættet på, er, at her kan man både gå frem og tilbage, man kan gå videre uden at have løst opgaven, og man ser ikke, hvor mange korrekte svar man har givet. Her ser man den skærm, man bruger til at definere forløb med. Øverst angiver man kriterier for, hvor mange korrekte eller fejltræk brugeren skal have, før en opgave udgår af et opgavesæt. Dernæst er der den samme kategorisering af formålet med træning, som anvendes ved opgavesæt. Endelig skal man vælge, hvilke opgavesæt, som skal indgå i forløbet. Man kan vælge mellem alle de opgavesæt, som den aktuelle bruger har på sin konto. Der er også mulighed for at arbejde med såkaldte øveopgaver. Her kan personen med afasi eksperimentere helt frit. Der registreres ikke resultater, og man kan gå frem og tilbage, som man ønsker. I den her viste opgave kan brugeren forsøge at benævne og få prompts til at hjælpe med benævnelsen.